Hey, vi er kommet ind på skolen. Nu skal vi lege nogle timer. Lang dag i dag, sådan er det. Vi ses efter skolen. Kan I have en god dag. Kommet hjem igen fra skole. Skal lige til at pakke de der bestillinger. Der er kommet lige to bestillinger på en t-shirt og en long sleeve t-shirt. Så det vil jeg lige få fikset med det samme. Og så skal jeg nok ned på posthuset med pakkerne. Og bagefter det skal jeg redigere vloggen til i dag. Og hvad så? Så skal jeg hjem til Mina i aften og hygge. Vi holder evalueringen derhenne i aften, så det bliver skide hyggeligt. Men jeg skal nok lige følge jer med på dagen, så I kan se, hvad der sker i mit liv i dag. Jeg pakker lige bestillingerne, så ser jeg lige, hvad jeg skal bagefter. Lige hurtigt ind på kontoret for at hente de breve, som skal med posten. Og så var der lige et brev mere her, som jeg lige vil åbne for jer. Hej Frederik, vil du ikke nok tage det der brev med i en af dine videoer, så bliver jeg glad. Jeg er kanin. Hilsen Emil, kære Nielsen, PS, jeg skal være med i MGP. Tillykke med det, Emil. Det kan være, at jeg følger med. Måske. Men mange tak for dit brev. Sætter jeg pris på. Nu vil jeg tage de andre breve og putte dem ned på posthuset, og så skal jeg hjem og redigere video. Ja tak. Vi ses udenfor. Hej igen alle sammen. Lige pludselig så sidder jeg bare lige i Minas bil. Hej Mina. Hej. Vi har lige været henne og hente pizza. Jeg er blevet til frisør. Du har været til frisør. Ja. Vi har hentet pizza til familien Mina og Belle og mig. Så skal vi hjem og spise pizza hos Mina, og senere så kommer alle de andre super seje fede venner, som gider at komme i dag. Og så har vi lige en lille torsdagsfest, kan man kalde det. Lille torsdags hyggeligt komme sammen. En kaffe bagel i aften. Evaluering hos Mina. Så vi smutter lige hjem til Mina, og så spiser vi lige lidt lækker pizza. Og så skal der bare hygges resten af aftenen. Correct? Yes. Helt sikkert. Vil du være med på min vlog i juni? Mini! Kom! Nej! Nej! Og gerne være uden. Kan man se mig? Nu kan man. Wow. Men lidt. Ikke så meget. Det er som om, at det er sløret lidt. Det er sgu da egentlig fedt nok crewneck, du har på. Det er mega fedt. Okay, Mathias. Cheers. Ej, du er så knækket. Ja, det er sådan lidt. Er det ikke Jensen, når man ikke ved, hvor man er? Nej, hvor hvad så? Thank you.
toilettet, fordi du lige lige det sted, der var ro, tror jeg. Det er torsdag aften, og jeg er taget hjem til Mina. I sidder og hygger ind i en stue. Det har sådan ret hurtigt udviklet sig til at måske være mere end én øl, kan man vist godt sige. Men ja, jeg ved ikke, hvornår vi var i seng. Det er nok lige om lidt. Vi skal jo op i skole i morgen. Så ja, jeg ved ikke, om jeg slutter den af nu. Altså, hvis der sker mere, så sker der mere. Men i hvert fald tak, fordi I så med. Jeg håber, I nød det. Vi ses igen i morgen. Det er lidt uklart for mig, om jeg tager til Odense, eller om jeg bliver hjemme i Jylland, fordi at jeg skal muligvis sponsorere et event i morgen, som hedder Battle of the Beats, som er en aften, hvor kunstnere kan komme hen og fremvise deres musik, og så skal jeg ligesom sponsorere vinderen til hele eventet. Det er lidt uklart for mig, om jeg tager det til det i morgen. Det kunne være rigtig fedt, men jeg ved ikke lige, om pengene er til det. Det er jo den vigtigste del nu, når man skal køre med offentlig transport. Så, ja, det må vi se på. I kan følge mit liv igen i morgen. Så mange tak, fordi I så med. Vi ses alle sammen. Hvis der sker mere, så sker der mere. Ellers kan I have, som I ser ud. Pisse nice. Hygge jer.